Storm, der byder jeg velkommen til Pingmøde. For jeg, inden vi begynder på underholdningen, giver ordet til vores formand, redaktør Ping. Kan vi hædre ham med vores æresignal? Ping, pingeling, ping, ping, ping. Kom så. Ping, pingeling, ping, ping, ping. Velmødt, ære pinger, overpinger, store pinger, pingridder, kongepinger og kejsepinger. De kender jo alle klubbens formål, der er at fremme godt kammeratskab mellem alle drenge og piger. Og være god mod dyrene. Og husk, at vores motto er altid glad, aldrig knaven. Holder du dette, er du en ægte ping. Skal vi alle hædre vores kære ven, onkel Storm, med vores luffesignal. Kom så. Nu vil vi gå over til underholdningen. Der er en samtale mellem onkel Storm og mig. Kom så, Storm. Skal vi så vende pladen? Ja, lad os se. Det er et hastværk, du har. Du ved nok, at hastværk er lastværk. Ja, det er ligesom Bing og Bang. De havde også hastværk. Forleden dag, da jeg kom for at sige, hvor de boede, så tog jeg, de stod og malede inde i deres hus. Åh, lad være at lukke døren op, råbte de. Hvorfor må jeg ikke det, spurgte jeg. Nej, sagde de. De er bange for, at farven løber ud. Nu tror jeg, jeg vil synge lidt. La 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 la. Ja, du er jo en helt til nordsanger. Åh, det er ingen, det går højt, du kan gå. Haha, det er ingenting, du. Jeg kan gå helt op på toppen af rulletårn, uden at det generer mig. Så, kan du forresten sige mig, hvad forskel er der på dig og så mig, når vi står inde ved rulletårn? Nej, den er mig for høj. Jo, siger du, du kan tage det høje sten, men jeg kan se det høje sted. Men hvor forresten til at vimmelskast henne? Skulle han ikke have været med til møde? Jo, og han plejer sig også som ægte ting altid at være præcis. Ja, vil du tro, han er så præcis, så han går med uret i baglommen for altid at være før tiden. Nå, men nu skal vi vel til at holde op. Men inden vi slutter mødet, skal vi så alle synge et vers til af vores kære pingsang.